De 14 film i den danske komedieserie Olsenbanden er stadig meget populære. Fænomenet er ikke blot stort i Danmark, det er det også i andre lande, specielt i det tidligere Østtyskland, hvor museet Kunsthalle Rostock for første gang viser en omfattende udstilling på 500 kvadratmeter. Men hvorfor er Olsenbanden egentlig så fascinerende? Meine Jugend, meine Blüte hat sich genau um diese Filme gedreht und immer wenn ich wirklich Zeit hatte und auch mehrfach Wiederholung, war es kein Problem, ich war dabei. Egal ob Yvonne, Kjell, Benny, Börge, Egon natürlich und seine Widersacher einfach perfekt. Ich kann mich nur erinnern, dass wir in unserer Familie immer um die Weihnachtszeit kamen diese Filme, glaube ich, immer und dann haben wir uns immer auf die neuesten Olsenbanden-Filme gefreut. Das kam ja fast in jedem Jahr neuer Film, ne? Also, das war eine schöne Zeit. Ich habe alle Folgen gekauft, ich habe auch die Animationen mir geholt und wir gucken sie gerne immer wieder. Du hast jetzt die Olsenbanden zum Weltkulturerbe erklärt? Ja. Warum? Warum? Ja. Weil das also lustige Leute sind, die das gemacht haben und dass dieser ganze Kult um die Olsenbande mir sehr am Herzen liegt. Man hat sicherlich auch noch ein paar andere so Interessen, aber bleibt immer die Nummer 1. Kuratoren Antje Schunke viser os den største udstillingsgenstand, en Chevrolet Bel Air, bygget i 1959. Samme biltype kørte Olsenbanden i de fleste film. Da det ikke var muligt at finde de originale bil fra filmene, måtte der skaffes et andet eksemplar, og det var vanskeligere end man tror. Es war gar nicht so einfach, einen Bel Air in diesem Zustand zu bekommen, weil das sind ja Liebhaberstücke und die sind dann ganz hochwertig aufgearbeitet von Oldtimer-Liebhabern. Und wir haben dann in Amerika ein Chevrolet in diesem Zustand gefunden, Originallack von 1959. Und wir haben eine Überführung gemacht per Seeschiff. Ist der Wagen sozusagen in Hamburg angeliefert worden. Wie kam es denn zu der Idee, hier in der Kunsthalle Rostock eine Ausstellung über die Olsenbande zu organisieren? Die Idee hatte Dr. Uwe Neumann, das ist der Leiter von der Kunsthalle. Er ist praktisch auch mit der Olsenbande groß geworden und hat als Kind die unheimlich geliebt und ist dann in die Situation gekommen, das seinen Kindern zu zeigen. Und die fanden das auch gut. Und dann hat er sich gefragt, Mensch, wieso funktioniert das immer noch? Og at det stadig virker, viste sig allerede til åbningsfesten i august 2015, hvor omkring 500 Olsenbanden-fans strømmede til kunsthallen. Herzlich willkommen zur Ausstellungseröffnung Mächtig gewaltig, die Olsenbanden im Museum. Årsagen til den store tilstrømning var to æresgæster fra Danmark, Benny alias Morten Grunwald og kostumier Lotte Dandanell. Die Olsenbande so liebevoll wieder auferstehen zu lassen. Herzlichen Glückwunsch zu dieser sehr gelungenen Ausstellung. Das ist mächtig gewaltig. Naturligvis var også den kongelige danske ambassade med til arrangementet. Deres repræsentant, Per-Erik Ving, forbinder endda en meget særlig erindring med Olsenbanden. Det var sowohl in die Olsenbande läuft amok von 73 und in die Olsenbande steht die Leichen von 75 als Vertreter der Staatsmacht zu sehen im Bundespolizist. Vi fik mulighed for at få et interview med Morten Grunwald og Lotte Dandanell og spurgte begge om deres mening om udstillingen. Det har vi jo aldrig drømt om, at vi skulle ende op på et museum. Men jeg synes, det er så fantastisk professionelt gennemarbejdet og gennemtænkt. Altså, det er nogle idéer og nogle tanker, de har fået op på væggen på en utrolig professionel og talentfuld måde. Og meget vedkommende og underholdende. Jeg synes, at når jeg ser på billederne, så får jeg næsten tårer i øjnene, fordi det er så langt over, så lang tid, vi har lavet de her film. At se nogle af de første billeder, det er altså rigtig, rigtig sjovt. Jeg synes, det er en meget, meget fin udstilling. Jeg håber, at vi kan få den til Danmark. Jeg synes, den er helt fantastisk, og jeg er helt vild med de der plakater, der hænger derovre, og den lille stue derinde, hvor man kan sidde og se film. Allerede efter nogle få uger var det klart, at Kunsthalle Rostock har gjort et rigtigt kup. Det er en af museets succesrigeste udstillinger. Og hvad synes de besøgende om udstillingen? Was ich so sehe, ist, wir sind sehr begeistert. Super, spitze, mächtig, gewaltig. Bisher fand ich am allerbesten dieses nachgemachte Wohnzimmer. Ja, das ist toll. Das ist wirklich ganz toll. Eine gute Idee. Her kan man hygge sig og se fraklip fra Olsenbanden på et kæmpemæssigt østtysk fjernsyn. På det dertil passende blomstertapet vises portrætter af skuespillere og filmhold. Her kan man høre og sammenligne, hvilken synkronisering der er bedst. Udvalget er den danske originaludgave, den vesttyske version og den østtyske version. Hvilken der er bedst, det er ret klart for fansene. Natürlich in der Originalsynchronisation. Da muss ich einfach auch Wert drauf legen, weil die gefällt mir, die DEFA-Synchronisation gefällt mir wirklich sehr gut und um Längen besser. Auch wenn ich kein Dänisch kann, sind unsere aus der ehemaligen DDR, die Synchronisation ist eher am Original dran. Also mehr Mühe gegeben, sag ich mal so. Also zwischen den Zeilen klingt da mehr raus, als wirklich gesagt wird. Und das lieblos, das in der Mitte ist lieblos. Also das hat was, die Westdeutsche ist wahrscheinlich auch ein Grund, deshalb sind die Filme dort auch nicht so besonders angekommen, keine Ahnung. En stor del af udstillingsgenstandene er lejet af den tyske fanklub Olsenbandenfanklub Deutschland. Dertil kommer billeder fra stillfotografen Rolf Konaug og mange andre ting. Sich zu beschränken. Das war die größte Herausforderung, weil es gibt unheimlich viel Material, es gibt viele Dinge zu erzählen und wir haben verschiedene Aspekte angerissen. Also man hätte im Prinzip das ganze Haus bespielen können. Aber ich muss auch sagen, Schwierigkeit war diese originalen Leihgaben. Also Nordisk Film hütet seine Schätze wie das große Nationalheiligtum. Wir hätten gerne ein paar mehr originale Ausstattungsstücke. Derfor fik de en levende original, Jes Holsø, som spillede Børge. 3 uger efter udstillingsåbningen dukkede han pludselig op i kunsthallen, og han var både betaget og overrasket over udstillingen. Jeg synes jo, det var noget underligt noget, at Danmark ikke har lavet sådan en for lang tid siden, men jeg forstår godt, hvorfor. Jeg forstår godt, hvorfor Olsenbanden har den betydning her i det tidligere Østtyskland. Hvorfor, tænker du? Jamen, altså, jeg har jo talt med mange om det, og jeg har talt med en generation, som på alder med min far. Og det betød en eller anden form for frihed, som de ellers ikke havde ret meget af dengang. At kunne gå ind og se og grine af politiet og grine af de høje herrer, dem med magten. Ja, det er han virkelig. Lille Børge med sit tykke brilleglas fra Olsenbanden-filmene. Skuespillerlivet har den forhenværende barnestjerne for længst lagt på hylden. Efter mange år ved afgrunden som stofmisbruger har han fundet et nyt liv. Jes Holsø tjener i dag sine penge som rock- og blues-sanger. Ofte er han på tur med pianisten Morten Vitrock og bandet. Og tror man den danske presse, så blev sønnen af Yvonne og Kjeld til Danmarks Joe Cocker. På grund af det her, der er åbnet her, og der var rigtig mange søde mennesker, som virkelig, jeg kan mærke, at de elsker Olsenbanden. Og når de elsker Olsenbanden, så bliver jeg glad i hjertet. Denne dag var en stor succes for Jes Holsø. De tyske fans elsker ham, ikke blot for sin rolle som Børge, men også som musiker. Koncerten i Rostock var hans anden i Tyskland, og sikkert ikke den sidste. Men også for kunsthallen har arrangementet betalt sig, for på grund af koncerten har endnu flere fans opdaget Olsenbanden-udstillingen. Og i museet er alle velkomne. obwohl es die Kunsthalle Rostock ist, gibt es sicherlich viele Familien, die sich hierfür interessieren. Also nicht nur Kunstinteressierte, sondern einfach Leute, die irgendeinen Berührungspunkt mit der Olsenbande haben. Ich würde mir auch wünschen, Hamburg ist nicht weit, dass Leute auch aus Westdeutschland kommen und sich interessieren, was hat den Ostdeutschen eigentlich daran gefallen. Das fände ich total schön. Und natürlich sollen die Dänen kommen. Indtil 22. november 2015 vises udstillingen i Kunsthalle Rostock. Derefter flytter den til Danmark, hvor den skal vises fra marts til august 2016 på Viborg Museum.